Velkommen til Spencer Hede. Spencer Hede er en HR-virksomhed, som tilbyder medarbejderarrangementer, personaleudvikling og rekruttering. Et medarbejderarrangement hos Spencer Hede, det giver jer oplevelser, som sætter et varigt aftryk hos alle deltagere. Det er oplevelser, der styrker jeres indbyrdes relationer og farver samarbejdet og sammenholdet længe efter arrangementet. Fælles for vores arrangementer er der et ønske om, at alle kan være med til aktiviteterne, og målet det er en uforglemmelig dag for alle deltagere. Vores forløb i personaleudvikling giver jer en solid forståelse for menneskelig forskellighed og en større accept af forskellighed blandt kollegerne. Forløbet det styrker relationerne på arbejdspladsen, og det giver også inspiration til at gøre tingene på en ny måde. Gevinsten det er større effektivitet og god trivsel i virksomheden. I vores rekruttering prioriterer vi personlig og seriøs kontakt med jer og indgående kendskab til jeres virksomhed. Vi investerer tid i en grundig analyse af jeres ønsker til den nye kollega, og vi sørger for at holde jer opdateret under hele rekrutteringsprocessen. På den måde skaber vi optimale vilkår for, at rekrutteringen bliver en succes for alle. Når det gælder medarbejderarrangementer, personaleudvikling og rekruttering, finder vi de rigtige løsninger sammen med jer, og vi gør det med vilje. Ring til os på 61 60 79 10 for at høre mere, eller gå ind på vores hjemmeside spencerhede.dk for mere information.